en normal ting her. Det virkede. Den er tyk, den her. Ja. Jeps. Første fisk of the day, gutters. Der er hun. Det var ret sjovt. Fløj 2 gange i smiko. Whoopsie. Det er 3 Asger. Siger det bare. Absolutely devoured, seriøst. Bang. Så. Asger, jeg vil til at skynde mig, hvis jeg var dig. Ja, det havde jeg også sagt. Kom helt op til sovepladen, så vi lige kan se her. Fuck, det var sjovt, at jeg skal fiske. Ej, den er helt smadret, den her. Prøv at kigge. Men det virker. Jeg skal prøve at få den helt op til overfladen. Det kunne være sjovt. Helt op til overfladen. Det kunne være sjovt, at lige fange en her. Hvis den tør, kom helt op efter den. Det kan man ikke se den på kameraet. Det vil den godt. Det er 5 Asger. Nej, hvad? 5? Nu er det der igen. Det er ikke 2 gange streg, vel? Jeg kigger over overfladen. En kommer op til overfladen efter den. Normale ting her. Det virkede. Den er tyk, den her. Au! Det er faktisk en fin en herude, vil jeg sige. Jeg er ikke så god til det her. Så er den så god som ny igen. Wow, den er flot bare. Den er lille. Okay, gutter, vi har her en ny rekord på mindste arbor nogensinde set på land. I forhold til mit finger her, kan man se det. Godt, gutter, vi er tilbage igen. Vi fikset mit shit. Nu er jeg klar til at slå Asger igen. Asger, hvor mange kan fange? Asger 2. Jeg har fanget 5, så jeg vil sige, det er rigtig pinligt for ham. Jeg tager lige hans spot her. Har lige dig. Absolutely abducted. Jeg vandt, gutterne. Jeg vil bare gerne sige tak til min mor og min far. Jeg vil også gerne sige tak. Gør vi i hvert fald. Jo. Ej, det går nok ikke meget. Vi tager fat i vandet igen, seriøst. Ja, det gør den. Du er dårlig, Asger. Kig her, imens jeg bare fanger fisk, så fanger du bare freaking blade type shit. Kan du se den, Asger? Har du lyst til at se min fisk, Asger? Det er en fin en. Fedt er noget, som jeg har brand grabbet, som der sådan noget koster 500 kroner normalt. Helt andet, seriøst. Ja. Jo, de vil. Jeg har faktisk noget 7-8. Kæft, hvor er du dårlig, shit. Det er jo helt... nej, det er langt væk. Jeg vidste ikke engang, jeg havde den på. What? Det har jeg fanget af de store, så no kidding. Det er en fin en, den her. Den er stor. Jeg tror, det er den største, jeg har fanget i dag. Men der ringer igen, hvad laver de her freaking værtsøs? Det tror jeg.
Nej, Det skal du til at gøre. det får jeg aldrig. Det er højt i test. Ej, jeg ved ikke, hvad skal jeg så gøre? Skal vi dip?